man ikke kan overhælde midt ind i en chikane. Og Benny Rasmussen, og så skal der lige love for... Øj! Det så ikke ret godt ud, det der. Det der, det var et 100% bremsesvigt. Oj. Kenneth. Og så skal jeg da love for, at der er smadret biler rundt omkring. Det tror jeg da på. Det var altså Kenneth Gregers Petersen i nummer 2. Hold. Det stak da fuldstændig af. Ej. Det var rigtig, rigtig skidt. Og det ser skidt ud for Lylof. Han har lagt sig ud på banen. Han ligger ude på banen. Der er rødt flag ud. Jeg får vi det ovenfra. Så lige Johnny Villersen kunne trille væk derfra. Her er det 97. Ja, det er jeg Lylof. Lylof. Der ser vi det. Prøv lige at mærke til. Deroppe der, han der ikke er bremser. Så er det altså forbi. Og så retter han lige af. Og tager hjørnet. Og Lylof bliver sendt direkte ind i autoværnet. Og den er faktisk helt om at ligge på siden. Ja. Og så vælter den videre frem. Så når den faktisk at lægge sig på siden datoen. Ej, for pokker der. Ja. Oj. Det tager lige lidt tid, før den er helt igen, den der. Ja, det gør det altså. Der skulle han have bremse. Der er absolut ingen bremseeffekt. Der er ikke noget røg for hjulene. Ingen brems. Puh. Det gør dobbelt ondt på de to kører, både på Jan-Erik Lylof, og i særdeleshed på Kenneth Gregers Petersen, som nu har en Datsun 240-sæt, som var... Arh, meget den er altså ikke, altså, er ikke Ej, når vi taler om baghjul, der er revet af, så er der altså lidt arbejde at gøre indenfor. Huha. Her får vi lidt for oven her, og det er altså, man drejer ind til højre, der hvor safetycaren, den hvide bil, som nu ankommer til uheldstedet, så drejer man til højre, kører rundt om rotunden, som en slags naturlig chikane. Vi får det altså lige igen. Her ja, øverst i billedet, der skulle han have stoppet, og der er altså fuld speed på, han undgår først Benny Rasmussen, og så klipper han lige Lylof og sender, retter hans højre forhjulsophæng af, så han ikke kan dreje, og sender ham i autoværnet. Prøv lige at sætte mærke til hastighedsforskellen. Han, ja. Og han kunne sådan set lige så godt have taget den frontalt, det havde været rigtig skidt. Der er slet ikke noget, der stopper ham. Han når lige Benny at undvige for Benny Rasmussen. Ja, Benny Rasmussen, han er bare en heldig passager til det der. Og læg mærke til her, det bliver bare flået af hele forhjulsophæng.